Goddag, jeg hedder Thomas, og jeg har bygget en meget flot pony ud af genbrugstræ. Der stod den. Dagen efter, jeg havde sat den op, der var den blevet hugget. Så skrev jeg ind på Facebook, min pony var blevet stjålet, om der var nogen, der havde set noget. Og der var en flink fyr, der hedder Laurits, der havde set, at der var nogle unge fyre, der havde stået klokken 2 om natten og savet i ponyen. Så nu er vi på vej hen til nummer bip og se, om det er der, at ponytyven bor. Det er Michael. Hej Michael, du snakker med Thomas. Goddag Thomas. Goddag, jeg skulle høre, om jeg kunne komme op og hente min pony. Fedt. Ja, det må du gøre. Okay, fedt. Er ponytyven? Det er det sgu. Det må jeg sgu ærlig indrømme. Goddag. Goddag. Må vi så se, hvad der er sket her? Ja, den er... Jeg ved ikke, i vores kæmpe brænder i tirsdag, der forsvandt der sgu en pony fra jer, så... Jamen, det er jo, hvad der sker. Må jeg bede dig om ikke at finde min lejlighed? Ja, selvfølgelig. Det er bare mærkeligt. Men kan du ikke prøve at forklare præcis, hvad det var, der skete? Hvor er mange øl, og det er pludselig en masse snaps til mig. Og da det så var overstået, og klokken var mange, måske til at se, og ja. Kom ned, så, og så den her, så var hende, veninde der på 45 kilo, hun var åbenbart meget stor med en lille pungefæne. Og så synes jeg, det var fedt. Og jeg havde ret i at tænke, det fedeste, vi kunne gøre, det var at stille op foran min kæreste, som sov. Og vække hende, imens der stod en 3 meter høj pony foran hende. Men det var da også romantisk. Det havde det egentlig også meget sjovt. Så i hovedpine dagen efter, det gjorde det mindre sjovt. Når man har fanget en ponytyv, så skal man altid give ham en lille rap over nalderen. Accepteret. Og have en god dag. Og, jo, lige måde. Og jeg beklager med hensyn til alt besværet. Det gør ikke noget.